Se, det her bliver godt, Emil. Det er en is, man kan bruge som salat. Ja, her der har jeg mit hakket chili. Det skal smage noget. Jeg er ret spændt på, hvordan is med broccoli bliver. Vi skal lave vores egen is. Den bliver nok bare lidt mere speciel. Ja, fordi vi vil prøve at lave is med noget, man normalt ikke forbinder med is. Jeg har valgt, hvad Kåre skal lave is med. Kåre skal prøve at lave en flødeis med broccoli. Og til Emil, der har jeg fundet sådan nogen her. Du skal lave sodavandsis med stærk chili. Vores mål, det er jo at få de her to lidt mærkelige is til at smage virkelig godt. Ja. Jeg skal starte med noget vand. Sukker, og det skal jeg blande noget stabilisator i. Det er et naturligt stof, som man kommer i sådan en is her for at sikre, at den ikke skiller ad. Og altså, vi gør jo ligesom de gør her på fabrikken. Jeg er ikke sikker på, at de står og hakker deres ingredienser på den måde, jeg gør her. Nej, men jeg gør det rigtigt. Jeg skal også have en gang citronsyre i her. Det er også med til at give smag. Det skal ned til mit vand. Den sidste ingrediens i min isgrundmasse, det er glukosesirup. Det er en slags sukker. Det skal fint hakkes, så smagen bliver fordelt. Jeg er ret spændt på, hvordan is med broccoli bliver. Det her, det er grundmassen til isen, kalder man det. Nu skal den køles ned, og så skal der bagefter tilsættes smag og farve. Jeg skal jo lave en flødeis, så derfor skal der selvfølgelig bruges dejlig fed fløde. Sådan der. Så tænder jeg her. Det her med at røre ismassen rundt, mens man fryser ned, det er måske en af de vigtigste processer, når man laver flødeis. Det er nemlig den her omrøring, som giver den den lækre, cremede konsistens. Men nu, der skal vi have smag i. Og min, det skal jo altså være en rød sports chili sodavandsis. Hvorfor begynder du at tage sportsmag? Det smager jo godt. Det skal der i min. Du har vanilje i din. Ja, okay. Det her, det bliver verdens sundeste is. Sådan der. Nu skal isen i fryseren. Sådan der. Vores is er blevet kølet ned. Så skal vi bare ud af formene. Det er jo altså ikke os, der afgør, hvem af mig og Kåre har lavet den bedste is. Det er vores ekspertdommerpanel. Hej med jer. Mig og Emil, vi har lavet hver vores is, og om lidt så skal I bedømme, hvad for en I synes er bedst. Det her, det er verdens bedste solvandsis. Det er en rød sportis med en lidt speciel ingrediens i os. Der er nemlig også chili i. Og her, det er en lækker, lækker flødeis, og der er broccoli i. Kan I lide broccoli, må jeg lige høre? Jeg er sikker på, at I godt kan lide det i isform. kan du smage chilien? Har I fået smag på begge isene nu? Jeg har fundet ud af, hvorfor den er bedst. Ja. Godt. En af gangen kommer I hen til den af mig og Kåre, som I synes har lavet den bedste is, okay? Så starter over dig. Hvem har lavet den bedste? Nej! Også broccoli-isen! Hej, Emil! Nej! Kom, jeg må have nogle trøstepoint. Nej! Kom. Sådan! Der var én ægte isgourmet, ægte isekspert her i panelet.